om dit netværksarbejde skaber de rigtige kontakter, eller om det rent faktisk bare skaber mange kontakter. Her forleden kom ind fra mit netværk hen og sagde med stolthed i stemmen, at han havde lige været til et netværksarrangement, hvor han havde fået 50 nye visitkort med derfra. Det kunne jeg ikke lade være med at udfordre ham lidt på, og spurgte derfor nysgerrigt ind til, hvad var det for en 50 kontakter? Hvordan kunne han bruge de her kontakter? Var det alle sammen nogen, han kunne bruge i en forretningsmæssig sammenhæng? Og hvordan havde han rent faktisk tænkt sig at følge op på de her kontakter efterfølgende? Og det havde han faktisk lidt svært ved at svare på. Min pointe med det her er, at efter min overbevisning havde det været langt bedre, hvis han havde fået 4 rigtig gode relationer etableret, og havde fået 4 visitkort med derfra, som han vidste, hvad han skulle bruge til efterfølgende. Altså kvalitet frem for kvantitet. Det er en rigtig god idé at bruge tid og energi på løbende og udvide sit netværk. Og man kan sige, at i dag er vi jo så privilegerede, at vi har et hav af muligheder for at kunne gøre det. Der er både muligheder gennem de sociale medier, der er muligheder gennem alle de arrangementer, vi bliver inviteret til, gennem muligheden for at sidde med i formelle netværksgrupper og de hobbyer, vi har. Så et eller andet sted så handler det om, at du finder ud af, jamen, hvad er det, der passer til dig, og set i forhold til de netværksmål og behov, du har. Det at udvide sit netværk, det kan man sammenligne lidt med at udvide sit hus, altså bygge til sit hus. Man skaber først et overblik over, hvad er det, jeg har i forvejen, og hvad er det derefter, jeg har behov for. Jamen, er det et nyt værelse, jeg har behov for, eller er det et nyt badeværelse, jeg skal bygge til? For at blive lidt i husterminologien, jamen så nytter det jo ikke noget, at jeg har 50 tømmer i mit netværk, og ingen murer, når det er, at det her hus det skal bygges. Så derfor vil jeg gerne lige give anledning til en lille refleksion. Få først skabt et overblik over dit eksisterende netværk, og noter derefter 3 områder, som du gerne enten vil gå ind og ændre i dit netværksarbejde, eller områder, hvor du tænker, at det kan være værdifuldt, at du går ind og tilfører nogle forbindelser til dit eksisterende netværk. Når alt kommer til alt, kan man sige, at det bedste udgangspunkt for at udvide sit netværk, det er, at man er opsøgende, at man er interesseret, og man er nysgerrig i andre mennesker. Så god fornøjelse med det derude, og tak fordi I lyttede.